Hvordan kom I på ideen med salgsgaranti? Hvad er formålet med denne salgsgaranti? Ja, det er en idé, jeg har gået og tumlet med i snart 1,5 år. Og har gået og tænkt over, om man kunne få et eller andet positivt ud af det negative, der er ved boligkrisen. Og har tænkt over, hvad det egentlig er det største problem. Det største problem i boligkrisen, det er, at folk ikke tør købe noget andet, før de har solgt. Så alle venter faktisk på alle. Og derfor så tænker jeg, at jeg må kunne finde et produkt, en garanti, som sikrer folk, at de kan sælge. På hvilke måder mener I, at I selv fundet ud af salgsgarantien? Forretningen i det for os, det er, at folk skal betale os en forsikringspræmie, for at vi stiller en garanti for, at vi vil købe deres hus. Så skulle de alligevel selv få held med at sælge huset i garantiperioden, så skal de betale ca. 5% af handelsprisen i en forsikringspræmie til os. Så på den måde kommer vi til at tjene penge ved at garantere folk, de kan sælge deres hus. Hvordan tror du, eller håber du på, at boligkrisen vil se ud om nogle år, hvis salgsgarantien udvikler sig godt? Nej, jeg er nok ikke så optimistisk, at jeg tror på, at vores salgsgaranti kan ændre boligmarkedet væsentligt. Men jeg er sikker på, at det er et tiltag, som kan være med til at sætte skub i tingene. Så jeg tror helt sikkert, at det vil have en gavnlig effekt. Hvordan har I tænkt jer, at det vil give positiv effekt på den enkelte dansker? Jamen, den enkelte dansker vil få en tryghed i, at de nu ved, at de kan sælge til en given pris, og dermed får mulighed for at gå ud og købe en anden bolig, uden at have den utryghed, som de har haft tidligere. Hvem vil have størst fordel af at benytte den nye salgsgaranti? Jamen, der er jo flere, der kan have fordele, men jeg tænker egentlig, at en del af ejendomsmarkedets professionelle aktører, altså større bygherrer, som for eksempel bygger på havnen i Aarhus, som skal sælge en masse lejligheder, deres kunder, som måske kommer fra huse, de får nu mulighed for at kunne tegne en salgsgaranti og sælge deres huse, således at de nu trygt kan købe en af de nye boliger, der bliver bygget. Så vi tror på, at nogle af vores største kundegrupper, det bliver de professionelle inden for ejendomsmarkedet. Mener du, at boligkrisen kun har betydning for dem, som har bolig? Nej, boligkrisen har langt større konsekvenser end lige for boligejerne. Faktisk så er boligsalg og boligprisernes udvikling en af de afgørende ting for hele den økonomiske konjunktur. Så kan vi få gang i boligmarkedet, så vil det gavne alle, også lejere og hele Danmarks befolkning. Fordi når folk tror og regner med, at de kan sælge til en god pris, så kan de også gå ud og købe. Det kan være nye biler eller andre ting, som sætter gang i Danmarks økonomi.